Hvordan foregår det inde i retten som advokat? Retssagerne, det er noget sjovt. Det er et stort arbejde at forberede dem, men selve retssagen, hvad skal vi snart sige? Jeg plejer til at sige, til de klienter, som vi har, som skal møde op første gang, de er jo sådan meget bekymrede selvfølgelig for, hvad skal der ske, for det er jo et nyt område, det er ikke noget, de kender, så de er meget nervøse, og de skal afgive forklaringer og sådan noget. Og der plejer vi at starte med at sige, at glem alt, hvad du har set på amerikanske film. Sådan foregår det ikke overhovedet. Og jeg vil sige, hvis man ikke er decideret involveret i sagen, så kan det godt virke sådan nærmest måske lidt kedeligt og lidt langtrukken. Men måden det dybest set foregår på, det er jo, at man sidder, som man nu sidder, sådan ligesom parterne over for hinanden, og så er der dommeren, og så sidder dem, der skal afgive forklaring, kommer ud og sidder ved et bord for sig selv, når de afgiver forklaring. Men det starter med, at man ligesom gennemgår sagen og alle de bilag, der er fremlagt i sagen. Hvis det nu er en sag om køb af en ejendom, så er det selvfølgelig købsaftalen. Hvis nogen har købt et hus, og så viser det sig, at der er noget galt med taget, jamen så vil købsaftalen selvfølgelig være et af de dokumenter, som er fremlagt i sagen. Så tager man og gennemgår de steder i købsaftalen, som er relevante for sagen, og hvad der ellers måtte være af bilag. Og når man så har gjort det, det kaldes for forelæggelse, så går man over til bevisførelsen, som i form af forklaringer. Og der kan parterne afgive forklaringer, og der kan være vidner, der er indkaldt, og de skal også afgive forklaringer. Og det foregår så bare på den måde, at de respektive advokater stiller spørgsmål til dem, der skal afgive forklaringer. Og når man er færdig med det, så kommer man så til det, der hedder proceduren. Og proceduren, det er der, hvor advokaterne så har mulighed for at tegne og fortælle og forklare over for dommeren og fortælle ham, at modparten har fuldstændig misforstået det hele, og det er slet ikke det handler om, men at ens egen klient selvfølgelig skal have medhold i sagen. Og når det så er overstået, så er man faktisk færdig. Så er det dommeren, så bliver sagen typisk optaget til dom, som det hedder. Det vil sige, at så får man en dato for, hvornår der bliver afsagt dom, og så kommer der på den pågældende dato, kommer der sådan en afgørelse i sagen. Så, men selve retssagerne, det er sjovt.